Hejse og velkommen til denne her video. I dag så kan I se, at jeg har facecam på, og det er altså fordi, at I skal se min reaktion, når jeg, altså hvis jeg laver eller ikke kan eller kan det her stunt. Det her, det er en, jeg ved ikke om det bliver til en serie, det kommer an på hvordan I tager imod den, men jeg skal simpelthen prøve at lave et stunt i GTA. Og jeg har lavet den her bane, der hedder Hit a Stunt, altså stunt i beskrivelsen, hvor vi simpelthen skal køre med fuld fart op ad en bark og lande på et eller andet, en bygning tror jeg. Så ja, lad os bare til at komme i gang. Jeg har altså controlleren her under, hvis I skulle undre jer, opladeren og en mikrofon, en ny en, hvis det altså skulle være, så ja. Yeah. Og vi prøver at gøre det her i first person, så lad os se, hvordan det går. Ah, fuck. Lidt sværere end jeg troede det her. Hvad? Nej! Jeg tror faktisk, vi er tæt på. Fuck. Okay, vi gør bare det samme igen. Kom så. Ja! Vi klarede det! Yes! Oh my god! Jeg har set Krippekop, han har klaret det på sådan en kvarter eller noget. Vi klarede den på 2 minutter og vi var et eller andet 10 sekunder, tror jeg. Ja! Men ja, det var det for den her video, og ja, så vil jeg bare sige, tusind tak for så meget, husk at like, subscribe, og ja, hej hej.